Hejsa. I Danmark genbruger vi overhovedet ikke nok skrald, og det skal vi rette op på. Nu kommer sundhedsstyreren Bjarne Kjærbjerg og kan fortælle jer lidt mere. Hej, jeg hedder Bjarne. Jeg står her på Frederiksberg Friskole, fordi at, det er en af de skoler, som er virkelig dårlige til at genbruge. Og det vil vi gerne lave lidt om på. For eksempel har vi bestilt nogle nye skraldespande, så det er meget vigtigt for os, at de kommer ud i klasserne, og vi får fortalt dem, hvorfor de skal smutte ud i den og den skraldespand. Tak til Bjarne, nu går vi over til Malene! Hej, jeg er taget på Frederiksberg Friskole for at undersøge, hvilke skrald de smider ud. Prøv at se, de smider forskelligt ud. De smider en masse mælkekartoner ud. Så har de noget bananskrald og sådan noget. Det er fint jo. Men så er der det her papir, som sagtens skulle have været papirskraldespanden. Og det skal vi have gjort noget ved. Der er også en masse plastik her, og det skal vi også have gjort noget ved, fordi plastik, det skal genbruges. Hej, må vi stille jer et par spørgsmål? Ja. Er I gode til i klassen og sortere skrald? Altså papir i papirskraldespanden og dynamit? Nogle gange, så kommer man så er der nogen, der kommer til at smide papiret i den anden skraldespand. Ja. Men vi har sådan en kampagne, hvor I får 3 skraldespande hver, og så vil vi prøve at se, om I kan finde ud af det. Tror I vil kunne det? Helt ærligt? Altså, ja, det tror jeg godt, vi kan. Men I vil nok få lidt svært ved det, vil I ikke? Jo, nogle gange, tror jeg. Ja. Er I gode til derhjemme også at sortere skrald? Altså, inden i går har vi papirskraldespand og sådan noget til. Så vi sorterer skrald derhjemme. Og hvad med dig? Nogle gange er vi, nogle gange er vi. Okay, tak fordi jeg måtte interviewe jer. Hej. Hej, så i dag har jeg været så heldig at få Signe ind som en skraldedame, som jeg kan interviewe. Ja. Hvor mange kilo får du cirka ind om ugen sådan per husstand? Vi har flest familier, hvor der er 4-5 stykker i. Om ugen så er det 8 kilo, så det er virkelig meget. Ja. Hvor meget af det bliver cirka genbrugt? Det er virkelig, 2 kilo af det. Fordi at papiret, hvis der har ligget noget mad på, så kan det ikke blive brugt, så kan det ikke blive genbrugt, og så er vi nødt til at smide det ud. Ja, det er jo så ærgerligt. Ja. Hvad vil du sige, du kunne gøre ved det? Altså, måske over i skolerne, give dem nogle skraldespande, fortælle dem, hvorfor man skal gøre det. Og så hvis man bare selv husker på, at man gør det, så tror jeg, at der er mange, som vil gøre det. Og nu er klip! Hej, jeg hedder Bjarne, og Hej så alle sammen. I dag har vi fået... Jeg kommer til at sige hej. Hej alle sammen. Og i dag... Tak til Bjarne, og nu går vi hen til Malene. Hej, må jeg stille dig et par spørgsmål? Ja. Okay, er I gode til i klassen at sortere skrald? Ja. Så er det så dårligt. Tak til Bjarne, og nu over til Malene. Mig. Let it